Stikslangerne! Jeg står her med Jonas Dahl, og vi er lige kommet tilbage på hotellet efter at have spillet mod Hobro, hvor det blev svært. Desværre blev til et 2-0 nederlag. Hvad var det, der ikke rigtig lykkedes i den kamp? Ja, men det der ikke lykkedes, det var, at vi lykkedes jo ikke med at bryde deres enormt gode og stærke defensiv ned, og det vil ikke sige, det er bekymrende, men det er jo ærgerligt, at vi ikke gør det, fordi vi havde jo bolden rigtig meget, og vi skulle selvfølgelig have spillet hurtigere og have udnyttet de rum, der trods alt var. Der er jo altid rum og frie områder på en fodboldbane, selvom modstanderen står dybt. Jeg tror, vi ikke gjorde godt nok i dag, det var, at vi fik ikke helt udnyttet det bagrum, som der trods alt var. Det lille bagrum, der trods alt var. Og det kræver selvfølgelig, at der kommer nogle løb derned. Det kræver selvfølgelig også, at der bliver spillet derned. Det kræver, at vi er bevidste om det. Og så en anden ting er, at vi var ikke dygtige nok til at skifte spillet hurtigt nok fra den ene side til den anden, så vi på den måde kunne skabe rum også. Og der gjorde vinden, som jo var rigtig, rigtig træls derude af, i og med, at den var så stærk. Den gjorde også et vis indhug i vores mulighed for at spille bolden rundt. Men altså, nu var vi så stolte af, at vi spillede en rigtig, rigtig god kamp over i Hvidovre, hvor det også var under svære forhold med vind og regn og en dårlig bane. Og det var lidt det samme, vi var ude for i dag. Men så har vi bare med en modstander at gøre i dag, der var rigtig dygtig til det, de gjorde. Så der må vi også let på hatten og sige, jamen, når de ved, at de møder en modstander, som er så dygtig på bolden, som vi er, jamen så er det også godt set, at man trækker sig lidt tilbage i hulen og insisterer på at lave omstillinger. Og det skal vi lære af som hold, når vi møder et hold, der er så dygtigt, som Hobro var i dag, til at spille en defensiv kamp, som de gjorde. Ja, nu ser du selv, der var problemer med at få skabt de store chancer. Det er vel noget, man skal ligesom vende sig til som tophold i første division og spille en type fodbold, som vi gør. Det er vel noget meget rart at tage med så, eller det er meget rart at møde et hold, der spiller sådan så? Ja, for pokker. Jeg tror, vi har lært rigtig, rigtig meget af kampen i dag, og også hvordan kan vi så trods alt skabe noget og bryde igennem, når det er, vi møder nogle hold, der står så dybt. Jeg tror så ikke, at vi kommer til at møde ret mange hold i første division, der er så dygtige til det, som Hobro er. De er utroligt disciplineret, og selvom at flere af spillerne jo rent faktisk har deres største forser i spillet fremad på banen, så var de alligevel rigtig, rigtig disciplineret, både Sabi og Luati, sådan set også Babajan i dag, som ligger i meget tilbagetrukket roller i dag, er jo meget, meget, meget dygtig til at blive der og holde sammen med de medspillere, de nu engang havde. Og så slog de her kontra, som de så er rigtig, rigtig dygtige til, for det er jo dygtige fodboldspillere, vi har med at gøre her. Så det gjorde lidt ondt på os, og så fik de nogle hjørnespark, og så fik de også det her mål, som de scorede til 2-0, efter de har scoret 1-0-målet på et hjørnespark lige inden pausen. Så kampen set som helhed fuldt fortjent, at Hobro vinder, fordi at de havde den bedste plan imod det hold, de nogle gange spillede imod. Og vi kunne simpelthen ikke bryde Hobros stærke defensiv ned. Så det er selvfølgelig klart, at det er en lærestreg for os, og det er noget, vi skal blive bedre til, og vi skal dygtiggøre os i at spille rundt om en så stærk defensiv. Ja, nu når vi snakker meget om det her med, at vi ikke selv skabte det helt store, men man kan se ud over de to mål, så var det heller ikke så meget Hobro kom til. Er det noget godt, man så kan tage med fra kampen, at man så ikke heller ikke lade de helt store chancer komme mod sig? Ja, altså det jeg er næsten allermest tilfreds med, det er jo, at i dag, der får vi virkelig genpresset, når det er, vi har forsøgt os. Nu står de så også så dybt, så vi kunne noget lettere komme til. De havde jo ikke så mange til at ligge fremme, helt fremme, så de kunne sparke den op til dem, når de fik bolden. Så vi kunne holde rigtig mange fremme i genpres-situationerne. Så i stedet for, at vi går til genetablering af vores forsvar, jamen så blev vi stående i det her genpres. Og det gjorde rigtig, rigtig tit, at vi blev ved med at være oppe på modstanderens halvdel og kunne blive ved med at holde bolden på deres halvdel. Det, der så var lidt ærgerligt, det var, at vi fik dem aldrig rigtig så meget ud af struktur, så vi kunne komme til at gøre rigtig ondt på dem. Men det var i hvert fald positivt, at vi i store perioder og store dele af kampen, både i medvind, den stærke medvind og den stærke modvind,
kunne holde trykket og presset, både når vi havde bolden, men også i de der perioder, hvor vi skulle ind og genrupper. Så det var jeg til gengæld rigtig, rigtig godt tilfreds med. Godt. Tak skal du have. Velkommen. Fæstningsdrenge!